Hej, velkommen til den her YouTube-video. I dag der spiller jeg noget fra 5, og jeg har fået den her bil, og jeg håber, at I kommer til at nyde det her. Ja, jeg prøver bare lige at finde nogen. Jeg skal lige skifte noget tøj. Hold op. Og det er mig, der er faren, der fikser alt. Hallo! Nå, ja, jeg skal lige have noget tøj på her. Skal jeg lige have nogle bukser. Hold op, det er gode. Så skal jeg lige have nogle sko, det tager jeg bare nu der. Så får jeg lige bluse på, det bliver også en hvid t-shirt. Og så skal jeg bare lige... Nå, ja, nu skal jeg kidnappe nogen. Ja, nu skal jeg lige ud i min bil her. Men ja. Der kommer hver dag, hver lørdag klokken. Hold op, han har en fed bil, ham der. Ja, hver gang der kommer en ny video, det bliver lørdag klokken 10. Jeg håber, I kommer til at sidde klar lørdag klokken 10. Ja, jeg venter egentlig bare på, der sker et eller andet her. Hospital. Skal vi tjekke, om der er nogen derinde? Au. Jeg er lidt dårlig til at køre. Det ser ikke rigtig ud til, at der er nogen, så behøver jeg bare ikke gå derind. Hallo? Hvem er I? Shit. Hjælp. Så tak fordi I så med. Vi ses på lørdag klokken 10.